en, der har bestemt sig til at gå op, når vi er ned, eller hvad? How many are you? Just hold down for a second. Yeah. Okay, thank you. Hvad nu? Kan det ikke komme forbi dig? Jeg tror det var en anden, sorry. What's that? And I heard you. Jeg tror, du snakkede til egentlig. Jeg tror, det var dig. Ja, så forpustet så, eller ikke forpustet, det er forkert ord. Med indtaget af forskellige indtryk, så jeg lægger ikke mærke til, hvad der kommer. Hvad siger du? Jeg ved ikke, jeg sad fast med tasken. Den sad fast i et eller andet på gelinderen. Når vi stod og ventede på en eller anden. Og så troede jeg, at stod og ventede på, at han skulle højere op. Det var fordi, han ikke kunne komme højere op. Det her skal være, når han siger BROM. Må jeg gå forrest? Hutsje. Eller halv. Jeg kan godt bruge mere tid op end ladesningen, hvor jeg har kørt den på gelinderen ned, ikke? I'll catch you. Okay. Oh. Susan. 122 kilos. So. I'll catch you. Well, 122 up, probably 120 down. So. You went all the way? Yeah, of course. You went over there? That's the whole reason for going up. Yeah. It goes smaller and smaller and smaller, and then you stuck yourself on the He's gonna get fence. stuck. What? He's gonna get stuck. Yeah, but I had my bag getting stuck in the calendar. Like not calendar, what's it called? The fence, what's it called? Oh, this thing? The railing. Oh, the railing? Yeah. So much fun. You're almost there, right? Ja. Men det er faktisk umuligt at komme helt op. Fordi at den bliver så smal, som den gør, ikke? Ej. Skal jeg lige skifte hånd her, kan man. Men nu. Ja, der er lige en overgang, hvor der ikke er noget. Det er ikke godt for mit knæ, det her, kan man.
backing up. Reverse, so we can Reverse onto that platform, maybe. You gotta wait, huh? Oh, go ahead. Nå. Næste det er så Amager Bakke, vi skal helt op på toppen. Næste det er Amager Bakke, vi skal helt op på toppen. Det gør vi her om 10 minutter. Okay? Og så kan du få lov til at rulle lidt.